Forestil dig, at du kunne reducere din vægt med op til 85 kilo bare ved at trykke på en knap. Det kan faktisk lade sig gøre med ErgoTrainer. Og er man i en situation, hvor man skal genoptræne for eksempel efter en skade, eller har behov for at øge sin fysiske funktionsevne generelt, er det en meget stor fordel at kunne træne med mindre vægt og dermed mindre belastning. Den mindre belastning under træningen betyder, at man hurtigere kan komme i gang med et genoptræningsforløb, uden at der er far for belastningsskader. Sikkerheden er i top, og man behøver ikke at være bange for at falde, uanset hvor hårdt man presser sig selv. Desuden stiger motivationen for at træne, når man helt fra begyndelsen oplever, at man er mere mobil. For behandlerne er fordelen, at de kan tilbyde et mere målrettet træningsforløb, samt have flere borgere i gang med at træne på samme tid. Systemet er helt enkelt. Man bliver iført et gåsejl, som monteres på et løfteåg, der igen er forbundet til ErgoTraineren i loftet. Det unikke sejl er en vigtig del af ErgoTrainer. Sejlet giver sikkerhed for, at man ikke kan falde og bliver brugt til selve vægtaflastningen. Sejlet er let og komfortabelt og er ikke i vejen, når man træner. Det er designet til at give støtte rundt om kroppen og ved lysken, og designet betyder, at man sidder helt sikkert i sejlet. Pasformen er rigtig god, og det er nemt at tage på, uanset om man kan gøre det selv eller har brug for hjælp. Sejlet fastgøres til løfteåget, som kan rotere 360 grader og er meget fleksibelt. Det betyder stor bevægelsesfrihed for borgeren, fordi det bevægelige åg bevirker, at man frit kan træne naturlig gang eller løb, både forlæns, baglæns og sidelæns. Åget køres ned ved et tryk på den funktionelle og brugervenlige håndbetjening. Sejlstropperne sættes fast i sejlkrogene på åget, og et klik fortæller, at sejlet er sikret. Det patenterede krogdesign sikrer, at patientens vægt altid vil sørge for, at krogene er lukkede og låst. ErgoTrainers dynamiske arm bestemmer, hvor meget borgeren kan bevæge sig op og ned under træningen. Den dynamiske arm indstilles på håndbetjeningen, og niveauet indstilles efter den enkelte borgers behov. Kombinationen af den dynamiske arms bevægelighed og selve vægtaflastningen gør ErgoTrainer til et meget alsidigt og unikt træningsredskab. ErgoTrainer kan let trækkes i loftskinnen. Og når den er i den ønskede position, låses den ved at hive i en snor. Vægtaflastningen indstilles på håndbetjeningen, der kan vægtaflastes helt op til 85 kilo, og det er meget nemt at vælge det vægtaflastningsniveau, der præcis matcher borgerens behov. Efter få minutter og få indstillinger kan træningen begynde. Det er også enkelt at justere niveauet undervejs, hvis personen skal vægtaflastes med færre eller flere kilo. ErgoTrainer kan monteres i rumdækkende systemer, hvilket betyder, at man nemt og hurtigt kan skifte mellem træning på forskellige maskiner og øvelser på gulv. Netop på grund af den store fleksibilitet, kombineret med vægtaflastningssystemet, er ErgoTrainer egnet til borgere med forskellige udfordringer og forskellige diagnoser. Fysioterapeut Jørgen Jørgensen fra Center for Hjerneskade har arbejdet med ErgoTrainer i mere end 10 år og har stor erfaring med, hvem der kan få glæde af den. Alle, som har en nedsat gangfunktion, som har brug for lidt for noget sikkerhed eller lidt hjælp. Så det er rigtig mange forskellige patientkategorier. Det kunne være lige fra sportsmanden, som skal stille og roligt i gang efter knæskade, til den overvægtige, som måske også har en apopleksi. På løbebåndet kan der trænes både med og uden terapeutens hjælp. Både borgeren og behandleren har stor bevægelsesfrihed, blandt andet fordi der ikke er noget generende stel rundt omkring den, der træner. Det giver plads og overskud til at øge kvaliteten af træningen, samt at give den rette støtte ved f.eks. fod eller hofte. Jeg kan rigtig godt lide at bruge den i forhold til, at jeg kan få lov til at fokusere
mine terapeuter kan få lov til at gå ned og lige have fokus et sted ned omkring fod, ben for eksempel, hvor at så ved jeg, at ergotræneren den skal nok hjælpe overkom. Ergotrænerens fleksibilitet gør det muligt at skifte stilling undervejs og for eksempel træne baglæns og sidelandsgang uden at bekymre sig om at falde. Når man så kommer herud og får vægtaflastningen på, så er sikkerheden i top, og så betyder det, at de kan parkere deres angst og koncentrere sig mere om at gå og fyre den af. Samtidig betyder vægtaflastningen, at borgere, som ellers ville være henvist til træning på Brix eller på en madras på gulvet, nu kan komme op og gangtræne. Det betyder uendelig meget for de børn, som ellers er kørestolsbundne og som kan komme op og gå. Og det vil sige, at vores træning bliver et helt andet niveau i forhold til, hvad man kan gøre, når man ikke har vægtaflastning på. Vægtaflastningen og den dynamiske arm giver tilsammen den store fleksibilitet, som gør det muligt for mange at udføre øvelser på gulvet, som de ellers ikke ville være i stand til. Der kan naturligvis trænes gang, men der kan også laves for eksempel knæbøjninger, squats og øvelser med at rejse sig og sætte sig ned. På gulvet kan man med en badevægt under hvert ben desuden vurdere og justere, hvor meget belastning der lægges på benene. Balancetræning er en vigtig del af stort set alle træningsforløb. Træningen kan foregå på løbebånd eller gulv, og der kan trænes lige nøjagtigt det, der passer bedst til den enkelte. Det kan for eksempel være at stå på ét ben, at hænke, at gå op og ned fra noget eller træne med en bold. Og uanset hvor der trænes og hvor meget man bliver presset, kan man føle sig tryg, for der sker ikke noget, hvis man skulle falde. Ergotrainer er udviklet i samarbejde med Center for Hjerneskade og benyttes i dag på forskellige træningscentre landet over. Erfaringerne er rigtig gode, og træning med ergotrainer har vist sig at have sine helt klare og åbenlyse fordele, både for borgere og behandlere. Det betyder især, at vi kan tilbyde en meget større dosis træning til patienter, både med hensyn til, hvor lang tid de træner, men også, hvor svært det er. Det har Nunko Lund, som har trænet med ergotræner igennem længere tid, nyt godt af. Og han har opnået rigtig gode resultater. Jeg går meget bedre nu. Ja. Man kan bare koncentrere sig om hvordan kvaliteten af ens gang er. Ja. Også Morten Rolskov oplever store forbedringer, efter han begyndte at træne med ergotræner. Ja, men den har betydet rigtig meget, fordi det har hjulpet mig en gang. Hvis jeg til at løbe, har jeg ikke kun uden. For behandlerne betyder arbejdet med ergotræner, at de kan tilbyde mere effektive og intensive træningsforløb. De kan blandt andet tilbyde gangtræning til borgere, som ellers aldrig ville kunne træne på et løbebånd. Det betyder rigtig meget i den grad, at vi har nogle børn, som ellers ikke ville have mulighed for at komme op og gangtræne. I fysioterapeutisk regi så er det vigtigt at komme op og få vægtbæring på sine ben. Det er vigtigt at få noget opretstående holdning. Og hvis børnene kommer op og går, så bliver de en del af det liv, som vi andre bevæger os i. For behandlerne er der desuden den fordel, at mange af borgerne bliver så selvhjulpende, at fysioterapeuterne bliver frigjort til at kunne hjælpe flere borgere ad gangen og have flere i gang med at træne på samme tid. Og så kan vi også have flere trænende samtidig. Vi kan for eksempel have holdtræning, hvor jeg kan sætte dem til at have på løbebåndet samtidig med at have folk, der træner på andet. Udover de åbenlyse fordele, er der en og meget vigtig ting, der kendetegner træning med ergotræner. Nemlig glæde. Det er simpelthen så godt. Det er sjovt. Jeg synes, det var sjovt. Så kører det bare.